Siden 1886 har sløjd været et fag i den danske folkeskole. Det var min forgænger som forstander på Dansk Sløjdlederskole, Axel Mikkelsen, der sammen med en mand over Jylland, der hed Søren Melgaard, bragte sløjden til Danmark som fag i skolen. Sløjd skulle være både et uddannelsesfag og et dannelsesfag. De færdigheder, som børn lærer i sløjd, dem skal de bruge som voksne, enten i industrien eller som privatfolk i deres egen hjem. Men derudover, og det var det vigtigste for både Axel Mikkelsen og Søren Melgaard, derudover, så skal de dannes ved at opleve glæden, når man har lavet noget selv. Vi arbejder sammen med Middelaldercenteret i Nykøbing Falster, og vi laver nogle 14-dageskurser om middelalderhåndværkere, hvordan det var at leve dengang, hvilke håndværk der var til stede, hvordan de arbejdede i de forskellige håndværk. Og det gør vi på den måde. Den første uge, der arbejder vi herinde på skolen. Vi arbejder med de teknikker, som de arbejdede med dengang, og laver nogle af de ting, som de lavede, men med relativt moderne værktøjer. Således at de kursister, der er, de kan gå ud og arbejde ude på skolen på den måde med deres elever. Derefter prøver vi så at få det i en kulturel sammenhæng, der passer. Vi tager til Middelaldercenteret på Nykøbing, altså i Nykøbing Falster, hvor vi prøver at leve på den måde, som de gjorde. Vi går i de dragter, som de havde på dengang. Vi bruger de værktøjer, som de brugte dengang, eller nogle kopier af dem i hvert fald. Vi arbejder med materialerne, som de også havde dengang, og som de stadigvæk har. Og på den måde arbejder vi i en anden historisk sammenhæng med tingene, således at folk får en erfaringsmasse, som de kan fortælle ud fra til deres elever. I øvrigt kan man jo også senere, når man har arbejdet med det hjemme på skolen, bestille en lejerskole nede i Nykøbing Falster, og så tage ned med sin klasse og prøve at opleve noget af det dernede. Trænærmere, kom og giv køb. Køb jeres øl hos ærlige Søren. Ham som aldrig nogensinde snyder og bedrager, med mindre det bliver også det. Værsgo. Med anbefaling fra selveste Harald Halløj. Det er da ikke værd at betale for, mand. Når vi laver papir, så har vi en ramme, der består af to rammer. Hvor på den ene, der er der et net, som massen bliver hængende på, og vandet det så ser fra. Og det vi har her, det er bomulds. En bomuldsmasse. Vi prøver at lave et stykke papir, hvor der var præget noget på. Vi havde et blad. Så er stadigvæk rammen af. Nu skal have det op på et stykke stof her. Dupper man vand, eller får vandet fra hernede i kludene. Og så falder papiret af rammen imens. Så hvis det ikke, så kan man lige give det en hånd med. Det vi gjorde herinde, det var, at vi gav kursisterne et manuelt vidensfelt, som de kunne arbejde ud fra. Sådan at de havde noget at arbejde med, når vi kom dernede. For dernede blev det jo så besværligt gjort en lille smule, at nogle af de værktøjer, vi skulle arbejde med, de ikke var så moderne som dem, vi har her. De skulle være historisk korrekt, eller kopier historisk korrekt i hvert fald.
Og så dernede havde vi også en formidlingsside, som vi ikke har herinde, i det turisterne jo rendte rundt på det historiske felt, som de sædvanligvis gør, og kom og stille en hel masse spørgsmål, så der skulle vi jo også have en historisk viden, som vi kunne meddele ud fra. Udover at vi skulle have en manuel praktisk viden, som vi kunne bruge, som turisterne kunne se. I løbet af den tid, hvor vi har haft skole i Danmark og andre steder, har en lang række pædagoger og samfundsledere været optaget af at få det praktiske arbejde med i skolernes undervisning på en eller anden måde. Vi har faktisk et kartotek med 26 forskellige måder at inddrage praktisk arbejde på. En af måderne er at lave sløjt og håndarbejde i skolen. Det fik vi i Danmark i slutningen af 1800-tallet. For sløjtens vedkommende var det Axel Mikkelsen, min forgænger, der startede på Værndomsvej, og så var det Søren Velgaard, der startede i Askov i Jylland. Det nye omkring sløjt er, at vi nu begynder at bruge sløjt som arbejdsform i andre fag. Det nye er, at vi lægger meget vægt på den erkendelse, den viden, man kan få ved at arbejde praktisk med tingene selv. Det har vist sig, at man ved hjælp af praktisk arbejde faktisk kan lære børn en masse. Kan give dem viden inden for områder, hvor man hidtil måske har arbejdet ret meget teoretisk og kun teoretisk. Vi er på vej ind i modtageklassen her på skolen. Og modtageklassen er en klasse, hvor der går børn, der har dansk som andetsprog. Det sprog, de starter i dag, det er jo sløjtsproget. Og det er det med hænderne, og det kan de. Hej. Hej. Så prøver du at lave det. Og den næ. Kan du huske, det hedder næ? Er det næ? Det er det samme som munden. Hvad er det, den får på nu? Er det banken? Er det banken, du kan lave? Ja. Så de store ører, så kan du klippe i noget læder. I skolestarten er der jo en hel del praktisk arbejde. I børnehaverne ser man jo, hvordan de hammer og sømmer og snitter og hygger sig med det, og går ture i skoven og henter ting med hjem og laver noget af de ting, de har hentet i skoven. Og så var det jo i hvert fald før i tiden. Når man så kom i skole, så skulle man jo lære det, der var meget vigtigt. Man skulle nemlig lære at sidde stille. Så når man havde lært at sidde stille, så kunne man eventuelt lære at læse og regne og sådan noget. Og i dag foregår der jo indskoling nogle fristes til helt andre processer. Det er ikke dermed sagt, at de skal larme mest muligt. Og heller ikke sagt, at de ikke hverken lærer at læse eller skrive, tværtimod. Men man gør det mere til en total oplevelse for børnene, hvor man også arbejder med de kreative musiske sider. Et af de fag, vi fik i forbindelse med folkeskoleloven af 93, naturteknik, er ligefrem bygget op på den tanke, at børn skal arbejde med ting selv. Børn skal eksperimentere, ellers vil de ikke kunne forstå de naturvidenskabelige sammenhænge. Den pædagogiske tanke, som er bag ved naturteknik, har vi kaldt for konstruktivismen, fordi den bygger på en idé om, at børn selv skal konstruere de billeder i deres bevidsthed, som er så nødvendige for, at man kan sætte mere abstrakte begreber og symboler på. I matematik sker der et skred i disse år. Matematikundervisningen ændrer sig. Den bliver mere konkret. Det bliver også praktisk arbejde, der her kommer ind i billedet. Det her er et lille puslespil, tredimensionelt puslespil, som Piet Hein opfandt en gang under en matematikforelæsning. Det består af 27 terninger, som er bundet sammen til 7 forskellige figurer. Og det er en sløjtmæssigt set meget simpel opgave at save sådan nogle klodser ud og ligne dem sammen. Grunden til, at vi bruger dem her, det er, at vi arbejder meget i matematikundervisningen i dag med tredimensionelle figurer. Og der er ikke ret mange børn, der er i stand til at tegne sådan en her, medmindre de har haft den i hånden. Jo, men så kan du for eksempel tage modellen her. Og så tage den her, så tage og skille den af en af gangen, og så tage den her, og så sige, aha, den skal altså lime sammen sådan her.
Det, der er svært, det er at få det samlet rigtigt. Der findes over en million forskellige måder at samle det her puslespil på. Og nu vil jeg lige lave en af dem. Sådan. Det er ligesom, man skal egentlig, når man Windows... EDB har vi jo taget temmelig meget op på de sidste år her, og vi har et udmærket EDB-lokale med en hel masse forskellige funktioner. Og vi bruger at i den almindelige uddannelse at lære folk de almindelige ting, som de skal bruge for at kunne bruge visuel kommunikation. Altså for at de kan lave undervisningsmaterialer, for at de kan lave plakater, udstillinger osv. Derudover kan man lære at bruge internettet, hvordan man kommer ind på det, hvordan man kan bruge det, hvordan man kan lave sin egen hjemmeside. De lærer at bruge ionkameraer, som så også kan indgå i den visuelle kommunikation, som man har brug for. I den grønne sløjd er udgangspunktet det nyfældede træ, med respekt for den styrke og svaghed, der ligger i træet. Vi arbejder med enkelt skærende værktøj, det er økser, knive, båndknive osv. Råmaterialet er af stammer og grene, og det sætter sit præg på de produkter, der fremstilles. Krav til form, krav til æstetik ændres i et samspil med materialet. Produkterne de får et organisk udtryk. Krumninger og svaj udnyttes for at give en maksimal styrke. Øje- og fingermål bliver mere væsentlige end målestok og vinkel. Jamen det grønne sløjt, det der ord grønt, det kommer fra skovfolkenes brug af sproget, hvor de snakker om nyfældet træ som grønt træ eller frisk træ. Og det er så gået ind og har fået lidt miljøbetydning også. Det kan man så diskutere vidt og bredt, hvad der skal vægtes mest. Men det at arbejde i grønt træ er altså at arbejde i frisk nyfældet træ. Der får børnene på en helt anden måde, eller kursisterne, hvis det er herinde, vi snakker om, på en helt anden måde en fornemmelse af træ og træs fiberretning, og hvordan man kan behandle træ, og specielt hvordan man ikke kan behandle træ. Og får på den måde en sansning af, hvad træ egentlig er for et materiale. Du går i skoven og fælder noget træ. Du sanser, hvordan det er at vælte et træ. Det er faktisk en oplevelse, specielt hvis det er et stort træ. Jorden gunger. Der er virkelig en følelse af, at her sker noget. Man spekulerer over, når man kigger på overringene, det er et liv, der har stået der så længe. På en eller anden måde, nu er det slut, nu skal det bruges til noget andet. Det er et værdifuldt materiale, man ikke bare kan lade gå til spilde. Man skal være nænsom om det, man skal have respekt for det. Så tager man det med hjem. Så begynder man det her guld, man har taget med hjem fra skoven. Hvordan kan vi anvende det på en fornuftig vis? Prøv at lyt. Kan du høre, hvordan den knager? Ja. Den giver sig. Prøv igen. Se, hvor flot årene ligger der. Se, hvor kønt og lige de ligger hele det stykke der, hele vejen derop til. Ja, se, her ligger den flække. Kan I se, at der er noget spild herovre, vi ikke kan bruge til noget, men der ligger altså nogle stykker heroppe af, vi godt kan bruge. Når eleverne der i 9. og 10. klasse skal lave en projektopgave, så vælger mange at give den en praktisk side, for uden det teoretiske. Der laves film, der laves video, der laves lysbilleder, der laves
skulpturer, men der laves også praktisk arbejde af forskellig art for at illustrere det, man har arbejdet med som projektopgave. Men undervejs til projektopgaven sker det også meget ofte, at man benytter sig af praktisk arbejde, således at man får en del af den viden, man skal bruge til projektopgaven gennem praktisk arbejde. Hvad med, hvis jeg kommer til at save ind i hullet? Ja, det er så ærgerligt jo altså. Så må du se at få tommelfingrene sat lige på. Okay, så i skolen forekommer sløjd både som selvstændig fag og som arbejdsform i andre fag. På sløjdlærerskolen støtter vi den udvikling, der er i gang ved, foruden at tilbyde den almene uddannelse i sløjd, også at tilbyde tematiske kurser, som kan anvendes i faget eller som arbejdsform i andre fag. Den almene uddannelse i sløjd har til formål at uddanne lærere, pædagoger og andre til at varetage undervisningen i sløjd, såvel i værkstedet, som i andre pædagogiske sammenhænge i folkeskolen, på institutioner osv. Ja, flot. Ja, okay. Det er kopi fra 3. århundrede efter år 0. Ja. Den her, den er for større. Det her det er den nøjagtige størrelse. Afbakket pil. Meget, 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 meget tynd pil. Og det kunne man altså dengang. Den er svær at efterligne. Og har man fundet resten af den? Den er fundet fuldstændig helt. Den er simpelthen bare lige trykket flad, ja. Så man kan rette den op igen og tælle antallet af stager, ja. 72, efter dine flætningerne. Ja. Så man ved præcis, hvordan det ser ud. Ja. Det fænomen, at man er nødt til at opleve tingene, røre ved tingene, sanse tingene, før man for alvor kan sætte ord på dem, det er der mange, der har været optaget af i historiens løb. Mange pædagoger. Og det bliver udtrykt for eksempel med, at man skal gribe, før man kan begribe. I dag er vi meget tilbøjelige til at sige, at konstruktivismens idé, det er den bedste i øjeblikket, det bedste bud i øjeblikket på, hvordan skolen, folkeskolen, kan bære sig ad med at give den mest effektive, den bedste undervisning til børnene.